til Reuters. Det her det er et sted, hvor journalister i news kommer op til, fordi det er muligt at gå højt op her på den her trappe og få adgang til ordentligt internet. Kan du slukke? Alle spillere, gå næste spiller. Og snart viser jeg viser nu, hvor mange spillere der er tilbage, og hvor mange penge der er tilbage. Ja, 100 milliarder. Nej. 1300 er der i grisen. Nu skal vi til næste spil, og følg efter de andre. Ellers bliver jeg fandme skudt med en revolver fra mig, mand. Revolver mener jeg, mand. Så gå ud dog til næste spil. Altså, jeg gider ikke. Hvis jeg ikke gider, så tager jeg min revolver. Og så dræber jeg mig. Hurtigt. Hvor mange gange skal jeg sige det? Så der er kun 29 spillere tilbage. Altså, jeg kan godt finde ud af det. Skal jeg seriøst skyde jer med en revolver? Eller hvad? Kom nu.